Godmorgen kære venner og hjertelig velkommen til den her video. I dag er det fredag den 30. maj, og Sander og jeg er på vej ind til Christianshavn for at spise noget god morgenmad. Og ellers så står den her dag faktisk på rigtig mange sådan praktiske ting, fordi Sander og jeg vi har tænkt os at lave sådan en forårsoprydning i lejligheden, fordi den efterhånden virkelig trænger til at blive sådan gjort ordentligt, både rent, men også bare at få sådan ryddet op. Jeg føler, at når man har boet et sted i 5 år, så hober tingene sig bare op, og selvom vi løbende selvfølgelig prøver at rydde op og smide ud og sælge vores ting, så kan man altså ikke komme udenom, at det løbende hober sig op. Og når man bor på forholdsvis få kvadratmeter, så er det ret vigtigt, at man optimerer pladsen og ikke har alt for mange ting. Så det er i hvert fald på vores to-do for i dag at få gjort lidt af det. Og i aften der er min plan at tage hjem til mine søde forældre og overnatte, fordi vi skal til polterappen i morgen hos min kæreste svigerinde, som skal giftes til september med min storebror. Og jeg glæder mig mega meget til i morgen. Jeg tror, det bliver en mega nice dag. Jeg håber, I kun har nogen idé om, at det er i morgen. Og jeg tænkte, at det kunne være hyggeligt at filme både i dag og i morgen, så I også kommer med på lidt af polterappen. Jeg ved ikke lige nu, hvor meget tid jeg får til at filme, men jeg tænkte i hvert fald at prøve at gøre mit bedste, og så håbe, at I synes, det er hyggeligt at se med. Så ja, jeg vil egentlig bare sige velkommen til den her vlog, og sige tusind tak, fordi du er her. Det gør mig seriøst virkelig, virkelig glad. Lad os egentlig bare komme i gang med den her video, og se, hvad dagen bringer. Vi er kommet tilbage til lejligheden, og jeg var lige forbi Grød her på vej hjem for at købe et gavekort til min svigerinde, fordi vi skal alle sammen medbringe en gave, som hun skal gætte, hvem er fra. Og jeg har købt et gavekort til Grød, fordi hun har en frisørsalon, som ligger på Falconer Allé ret tæt på Grød. Og derfor så tænkte jeg, at det var en meget sød lille gave, at hun en eller anden dag kan gå hen og få et lille treat på Grød til enten morgenmad eller frokost. Så det har jeg egentlig bare lige tænkt mig at pakke ind nu og lige skrive et lille sødt kort til. Det kan jo også godt være, fordi folk bare har undervurderet mig helt spillet og tænkt, det er så fint, hvad han er. Men jeg er i finalen. Nå kære venner, Sander og jeg, vi har fået gjort lidt rent og ryddet op i vores skabe inde i soveværelset, hvilket var mega dejligt lige at få gjort. Og nu der er jeg hoppet i løbetøjet, fordi jeg skal ud og løbe. Jeg tænker ikke at løbe mere end sådan noget 3-4 kilometer, men ja, lad os bare komme afsted. Jeg skal ud og teste de her nye sko, som jeg har fået af mine forældre i fødselsdagsgave, så det er mega spændende. Nå kære venner, Luca hun har lige hentet mig, og jeg fik lige pludselig virkelig travlt, så jeg nåede heller ikke lige at opdatere jer, fordi jeg skulle nå i bad, og jeg skulle nå pakke til hele dagen i morgen, hvor vi skal lave en masse aktiviteter og sådan noget. Så vi skal have mange forskellige sådan outfits med. Men ja, nu er planen egentlig bare, at vi kører til mine forældre, hvor vi skal sove, og så skal vi bare hygge hele aftenen og spise god mad. Godmorgen kære venner og hjertelig velkommen til dag 2 af den her vlog. I dag er det lørdag den 31. maj, og klokken er lige nu cirka 8 om morgenen, og vi står herude på min forældres badeværelse og er lige i gang med at gøre os lidt klar. Jeg har fået lagt min make-up og mangler bare lige at få krøllet hår og lige få fundet det rette outfit, og ellers så skal vi faktisk bare ud af døren og mod middagspolterappen. Planen for det her polterappen det er, at vi skal mødes hjemme hos Mette, som er min svigerinde, hvor vi skal mødes med alle de andre piger og give Mette en
surprise, og så skal vi spise noget morgenmad hjemme hos hende. Og når vi har været der lidt tid, så bliver vi hentet med en partybus kl. 10 og kører til Gentofte Fort, hvor vi skal lege fangerne på fortet. Og derefter så tager vi nogle taxaer ind til Kongens Have inde i Indre By, hvor vi skal ind og spise noget frokost og lave nogle forskellige lege. Derefter så skal vi alle sammen over på Hotel Sanders, hvor de har booket en suite, hvilket jeg synes er mega hyggeligt og en mega god idé for lige at have et sted, hvor man kan få skiftet tøj og lagt noget nyt make-up og lige touchet op. Og ja, der kommer vist også en bartender, som laver nogle forskellige cocktails til os. Og så i aften er planen, at vi skal på Kaiser Social og spise aftensmad. Jeg er lidt spændt på det, fordi jeg har hørt, at det skulle være mega god mad, så jeg glæder mig vildt meget til at prøve det. Ellers så tror jeg bare, at den her dag den bliver mega sjov. De har lovet 20 grader og solskin, så det er mega dejligt nu, hvor vi lige har haft en uges tid med regn og blæst. Så er det bare, synes, perfekt, at det endelig bliver godt vejr i dag. Og ja, jeg har faktisk en smule travlt. Jeg skal lige få krøllet mit hår. Jeg har kun sådan et glattejern at gøre godt med, så det er ikke lige det nemmeste i hele verden, når jeg er vant til at bruge mit eget krøllejern. Men ja, det skal jeg lige få gjort nu, og så lad os bare se at komme afsted. Jeg er hoppet i det her fine, sådan lysegule sæt, og jeg tænker, det er meget rart, fordi man godt kan bevæge sig i det, men at det stadigvæk er sådan sommerligt og pænt. Jeg tænker i aften at tage støvler på, og en kobberkjole, og så den der blå jakke, der ligger lige der. Og ja, ellers så skal vi bare se at komme afsted. Og se lige et dejligt vejr. Man kan godt se, at solen den er på vej deroppe. Virkelig dejligt og tiltrængt for os, når vi bare skal rende rundt udenfor hele dagen. 9 p.m. on a fucking Friday. Get the fuck out. We're going to hide. Så vi er bare 2 vloggerpiger nu, der render rundt med hver vores kamera. Vi er kommet til Kongens Have, hvor vi lige har spist lidt frokost, og nu er planen, at vi skal lege nogle forskellige lege her. Og så efterfølgende så skal vi på Hotel Sanders, hvor at pigerne har lejet en suite, hvor vi skal gøre os klar og gøre os lidt fine, fordi vi skal ud og spise i aften. Vi bliver hentet i cykeltaxaer kl. 19.30 og skal på Kaiser Social og spise aftensmad, så det bliver mega hyggeligt og bare mega dejligt lige at få et par timer på hotellet og kunne gøre sig ordentligt klar. Soda,